Hej, det er Jan her. Jeg tror, det her det er en af de vigtigste videoer, som jeg nogensinde har lavet. Jeg har skrevet meget om det. Jeg har undervist i det. Jeg har gennemlevet noget af det, tror jeg selv, på min egen vej. Men vi står foran, og er måske endda midt i, den største vækst, som menneskeheden har været udsat for i de sidste mange tusind år. Vi ser det jo i dagligdagen på mange måder. Og covid er jo egentlig bare det sidste eksempel på, hvordan vi kan blive manipuleret i den her verden. Fordi de fleste mennesker har fokus på én eneste ting, og det er profit, og det er magt, og det er dominans over andre. For de fleste af os er det en rystende oplevelse at finde ud af, at tingene simpelthen ikke er, som vi har gået og troet de var, og som vi er blevet undervist i skolen osv. osv. Jeg har selv fulgt den, lad os kalde det, rejsen i USA i de sidste mange år, i erkendelse af, at jeg blev fortalt for mange år siden, at jeg skulle begynde at holde øje med det. Åbenbart som en del af min rejse. Men jeg vidste på det tidspunkt egentlig ikke, hvad det handlede om. Andet end at jeg blev fortalt, at verden ville blive fuldstændig omvendt. Og blive omvæltet af omstændigheder, som på det tidspunkt var uklare, men som der åbenbart lå planer for. Og det er både fra den gode side og fra den dårlige side. Det vi skal forstå, det er, at det her det er jo ikke kun et menneskeligt issue. Det handler jo grundlæggende også om nogle af de ting, som er blevet beskrevet i mange religiøse skrifter. Det handler jo om kampen mellem det gode og det dårlige. Det gode og det onde, vil nogen sige. Og jeg tror, vi er nødt til at virkelig dykke dybt ind i os selv, for at finde ud af, hvordan vi kan forholde os til det. Jeg har gået den her vej, uden at vide egentlig, hvad det var for en rolle, jeg havde i det. Jeg har forsøgt at følge den guidance, jeg har fået, uafhængigt af, hvad det betød. Det var svært. Det er svært. Men jeg tror, noget af det, som jeg må konstatere, at jeg i hvert fald har fundet frem til, det er jo sandheden, guddommeligheden inde i mig selv, men i høj grad hjulpet af mit højere selv, og de universelle magter. Det guddommelige, vil nogen kalde det for. Vi står nu foran den største transformation i menneskehedens historie i mange, mange tusind år. Jeg vil ikke komme ind på hele baggrunden for alt det, men blot sige, at det har ikke været i menneskehedens kontrol. Og vi er faktisk at opfatte som slaver på den her planet. Det er grænseoverskridende. Det er for nogen rystende, og nogen vil lukke eller slukke videoen nu og sige, ej, det er jo simpelthen bare pjat. Og det er fair nok. Vi er ikke alle parat til den fulde vækkelse. Men essensen, kan man sige, som jeg gerne vil nå frem til her, det er, at vi kan begynde at tage vores liv i vores egen magt igen. Jeg tror, det var noget af det, jeg blev tvunget til indirekte for mange år siden. Jeg tror, det var den opvågning, som jeg fik, og som jeg kan se, at så mange andre siden, og før selvfølgelig også, har fået.
en forståelse for, hvordan det hele hænger sammen. En opfattelse af, at hvis vi virkelig på det individuelle plan og på det kollektive plan ønsker at forandre det, så kan vi forandre det. Der er måske lang vej til, at det indebærer alle, os alle sammen. Men det skal jo starte et sted. Hvis aldrig vi tager det første skridt, så når vi aldrig i mål. Så en af de ting, som jeg mener, vi kan begynde at kigge på, det er selvfølgelig at arbejde indefra. Indefra os selv. At forstå, at den kerne af kærlighed, vi har inde i os selv, kan udvikles, og som kan gøre, at vores åndelighed kommer mere frem i vores liv, end det har været i de sidste mange tusind år. Vi er blevet podet til ikke at være bevidste. Vi er blevet påvirket til ikke at tage action. Og det gennem både vores politiske systemer, vores undervisningssystemer, vores farmaceutiske industri, vores videnskabelige opfindelser, som nogle gange jo mest har formål at hævde nogen frem for andre. Og uenighed gør nogle gange, at de politiske systemer skrider ind og fremhersker noget frem for noget andet. Det er blot nogle af de ting, som jeg har set i den senere tid. Er det rimeligt? Måske, måske ikke. Jeg prøver at lade være med at fordømme de her ting, fordi jeg tror grundlæggende på, at alle de her ting er sket igennem de sidste, lad os sige, 40-50 år. Fordi vi som menneskehed skal vågne op. Fordi vi som menneskehed skal vågne op til vores bedre jeg. Og det starter med dig selv. Det starter med at lytte til, hvad der foregår i dit liv. Det starter med at tage nogle beslutninger om den balance, du gerne vil have i dit liv. Og det er der stjernen, som jeg har fremført før, kan være et hjælperedskab til, at du finder dit højere selv, dit sande selv. Hvis du finder dit sande selv, så er du ikke i stand til at blive manipuleret på samme måde. Fordi så bevæger du dig i bevidsthed. Du forstår, hvad ubevidsthed er. Og du forstår, hvad bevidsthed er. Og i og med, at vi nu som menneskehed betragtet, er i denne transformation, som i realiteten, hvis man skal sige det på den måde, er drevet af det universelle, og ikke nødvendigvis af dig kun. Men den vækst, som der har været i bevidstheden, er jo ikke kun drevet af, at vi mennesker synes, nå ja, nu vil jeg være mere bevidst. Det er en af de første bøger, jeg læste om det her, det var tilbage i 2009. Det er lidt som en tsunami af bevidsthed, som oversvømmer vores jord. Og oversvømmer de dele af universet, som endnu ikke er bevidste. Og når man siger det på den måde, så kan vi godt se, at vi mennesker jo grundlæggende er meget små i det spil. Men vi har jo vores liv her for at være medbidragsydere i at få det til at ske. Og vi er her alle af en årsag. Nogle vigtigere end andre,
Men ligesom alle celler i vores krop er der af en årsag, så er vi som mennesker, det enkelte individ, hver enkelt barn, der bliver født, har en rolle i den udvikling og transformation, som vi nu er på vej ind i. Det stiller jo nogle voldsomme krav til vores vilje, vores mod og ikke mindst vores evner til at være med og være bidragsyder på den vej, som er en balance for den enkelte, men også vil være en balance for det kollektive. Og moder jord. Grundlæggende så undersøger vi jo i øjeblikket, eller ikke undersøger, men grundlæggende så afklarer vi jo i øjeblikket, hvorfor er det egentlig, at vi nu lige pludselig har masser af tsunamier, masser af vulkanudbrud, masser af ulykker, og så videre og så videre og så videre. Og noget af det er påvirket udefra af nogen, som måske ønsker at påvirke det. Og noget af det er naturligt. Men det vi skal vide, det er, at vi er med moder jord en symbiose, som fungerer i sammenhæng. Vi kan ikke bare ignorere, hvad der foregår med moder jord. Vi kan ikke bare ignorere, hvordan vi i realiteten behandler vores moder jord. Men vi behøver ikke at lade os påvirke af, at nogen synes, at nu er det klimaforandringer, som i realiteten er vores værste fjende. Klimaforandringer har altså været på jorden i tusinder af år. Og nogle gange har menneskeheden overlevet, og andre gange ikke. Istiden var jo nok den værste. Men der er nogle af de ting, vi egentlig ikke kan gøre noget ved, og vi ikke skal gøre noget ved. Vi tror jo ofte, at videnskaben og teknologien kan løse vores problemer. Nogle gange så bærer det sådan set bare ved til bålet. Så kunsten for os som enkelt individer, det er at begynde at erkende, at det starter inde i dig selv. Det er der rejsen begynder. Det er der, du begynder at tage dine tiltag til en højere bevidsthed omkring, hvem du er og hvad du foretager. Nogen måske synes, jeg angriber lidt her. Det gør jeg måske også. En del af balancen i det her, det er jo, at vi begynder at åbne op til den forandring, som er ved at ske inde i os. De sidste 2 år har for mig været dramatiske forandringer. Fysisk, mentalt, på alle måder er jeg blevet påvirket. Det er ikke kun de sidste 2 år, det er gennem de sidste 20 år, men det er ligesom de sidste 2 år, som har gjort mig mere klar til at stå den distance og den rolle, som jeg skal have i at være behjælpelig i den transformation, som vi er i gang med. Nogle kalder det transformationen til den 5. dimension, fordi der aldrig har hørt om det, jeg vil bede jer om at læse om det. Det handler om vibrationer. Det handler om energier. Det handler om, at nogen af os vibrerer anderledes end andre. Nogen med lavere vibrationer, nogen med højere vibrationer. Nogen taler med Gud, nogen taler måske aldrig med nogen andre. Vi er nødt til at finde en balance i os selv, således at vi kan starte den vækst indefra, som vi skal have, for at være en medspiller i det kollektive. Og det handler om at træde ud af hamsterhjulet. Det handler om at erkende, hvad det er for en rejse, du er på. Det handler om at slippe, og det handler om at lære noget nyt.
og aflære det gamle. Det var første version af det her. Jeg starter i næste video med noget mere. Men jeg takker foreløbig for, at I har lyttet på det her. Tak for jer denne gang. Vi ses.